fidget spinner. Jeg har aldrig forstået meningen i dem. De kan snore. Det er fedt. Jeg skulle prøve det. De er... som fidget spinner nu lige er. Det er jo sådan noget, det er sådan noget til for eksempel... dem, der ikke kan sidde stille, dem, der altid skal have et eller andet at sidde og pille ved, de vælger altså bare at bruge en fidget spinner. Men rimelig sjovt nok bare at sidde og rode med. Nå. Så er det bare at sige, hvad så, så er de op her igen. Eller Jesper Nyborg, det bestemmer jeg selv. Jeg vil bare vise jer efter, hvad jeg lige har fået købt sådan på Hjallerup Marked. Jeg har købt den her, selvfølgelig. Jeg skulle jo prøve min fidget spinner. Andre, de gør det, så skulle jeg da også lige prøve for at se, om det er noget, der er interessant. I kan vist godt fange, jeg tror, den er på kamera alt muligt. Yes. Og så har jeg købt en masse andre sjove ting. Lige mens hvis tingene frem, så kan jeg lige sidde bare med den her lidt. En lommelygt, så ved jeg ikke lige, hvor den er kommet fra. Hvorfor den var der, det forstår jeg ikke på hånden. Den har jeg ikke engang købt på Hjallerup Marked. Jeg vil så lige der, sådan der. Jeg tager først, tager den fidget spinner. Den første ting, jeg købte i Hjallerup Marked, blå fidget spinner. Min kæreste fik også en i sort. Jeg købte dobbelt. Og sådan her. Den ene vej. Nej, det er lidt sværere. Den der er den vej. Og den anden vej. Sådan her. Og to fidget spinner, der køber hver sin vej. Det kan man også gøre. To fidget spinner, min kærestes og min egen. Og så har jeg fået købt sådan en her. Den kunne du larme lidt. Sådan en her. Jeg håber, I kan se. Lidt det her med aften, jeg filmer, altså. Efter vi kom hjem fra Hjallerup Marked, så derfor. Jeg håber, I kan se. Det er fra IQ's stand, der var på Hjallerup Marked. Det er en fin trøje. Og så har jeg en kop kaffe. Det er der ikke kop i Hjallerup Marked, det er bare en, jeg har taget derinde. Skål, det hedder. Og så en anden ting. Larm lidt over. Sådan en softgun her. Jeg skal lige få kamera vinklet til. Så kan vi lige lave en unboxing samtidig af en softgun. Så kan vi lige, før vi laver et eller andet i går, så laver jeg lige den her med fidget spinner. Fidget spinner, og så laver vi lige et eller andet boys, I kan se mig, og vi laver lige tilbage igen. Vi er tilbage igen, ja, det er også fint. Kaffen, som selvfølgelig eller for det meste. Og den fede fidget spinner, man kan sidde sådan rode med samtidig, mens man drikker dejlig kop kaffe. Så vi lige få den til at køre, og så smider den her bord, så kan den så køre, mens vi laver en unboxing af en softgun. Jeg ved ikke, om vi kan få den her på billedet, sådan der. Det er lidt svært, for den er mørkt, og jeg har ikke den rigtige belysning lige her, hvor jeg sidder. Den er ovenpå, og jeg vil ikke lige ovenpå. Det er en CO2 softgun fra... det ved jeg faktisk ikke. Fra en eller anden softgun hjemmeside, der står i bunden. Jeg ved ikke, om vi kan se, om vi kan komme lidt tættere på. På hjemmesiden. Altså, den er ikke købt hjemmesiden, den er købt i Hjallerup Marked. Så skal vi lige have den stå her. Og få en fidget spinner til at spinne ovenpå. Det kunne man også godt. Så skal vi lige have den til at gøre ordentligt. Sådan der. Så spinder den ovenpå. Det kan I ikke engang se. Nu. Sådan der. Noget... tror jeg. Det er noget manuelt eller andet. Et eller andet shit. Så har vi simpelthen dyret her. Softgun. Det må jeg undskylde, hvis kameraet lige gav sig. Der var lige en kat, der lige skulle ramme åbenbart. Softgunnen ser sådan her ud. Så er lavet sådan en grøn, et eller andet lys. Nej, sådan noget. Sådan noget sigte, når jeg ved ikke, om vi kan få den. I kan se, der er grøn deroppe ved sigtekornet, så man kan nemmere se den i mørket, tror jeg. Og... det er lidt svært at se i mørket, der. Men det er ikke med blowback, den... det lyder sådan set bare, det er sådan et eller andet autoshot eller sådan noget. Ved det ikke? Den er, det er en CO2 softgun. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal forestille på den ene. Der står bare sport.
106. Den hedder åbenbart Sport 106. Og jeg har også noget CO2-værk her. Eller ikke CO2-værk, et magasin, hvis jeg lige kunne få fri. Magasinet ser sådan her ud. Og I kan se, der er sat en CO2 ind i. Det er som mig selv, der har gjort. Det gjorde jeg på nat. Det er softgun seriøst, jeg kunne da ikke lade være med prøven. Og det er sådan set bygget op i ren jern. Det hele, næsten. Og den der inde, det er også jern. Den der. Den her, du kan åbne her ind til CO2'en. Lige der. Det er også i ren jern. Så skal jeg skud i her, som alle softgun. Og selv den her oppe lavet i jern. Lidt sindssygt, det regnede jeg ikke med. Den er også lavet i jern. Det er den der til softgun, altså den lader. Den er også lavet i jern. Så er der sådan et ekstra sigtekorn her, men jeg ved ikke lige, om vi kan få den til at fokusere på. Kan vi godt... Overhovedet ikke. Kun nogenlunde. Ekstra sigtekorn, det er sådan en grøn sigtekorn, jeg tror det er til fronten. Ja, det er med fronten, det er fronten der. På fronten der er sådan en der med hvid plet på. Så har man byttet nu, man kan også godt pille den grønne en af her. Men det er fedt nok, man kan se den sådan lidt bedre i mørke. Og nogle kugler. 100 stykker, står der. Det er kun 0,20 grams. Jeg har nogle, der er 0,38, tror jeg, der er. 0,38 gram, mener jeg. Der står godt nok, der er 100 i, men det ligner ikke, der er 100 i den her. Det er nok, fordi jeg har skudt sådan 5 af den af, eller sådan noget. Lige lægge den over igen. Det er sådan, der er den løb. Yes. Softgunnen er her. Magasin. Og man sætter den simpelthen bare i ved at skrue den her ud. Og så stopper man ind, og så skruer den ind. Til den er stram, der er pommeren til meget. Og så man kan sige, softgunnen den er ikke helt jern. Det hele er jern, undtagen lige det her. Det er gummi. Det er sådan et gummistykke, der sidder på den. Og toppen, det er også plastik. Toppen er op, det er plastik. Det der sidder lige her. Men røret inde i her, det er jern. Det er jern, det er inde i. Jeg kan desværre ikke vise jer, når jeg skyder en kugle af, fordi jeg har ikke nogen sted at gøre, jeg er midt i en by, så... Det er muligvis ikke det bedste sted at skyde den af, men I kan få lov til at høre med CO2-tryk i. Den lyder okay med et CO2-tryk. Den skulle tydeligvis kunne skyde... Hvad var det bare? Det var 100 eller andet meter i sekund. Det var lige en unboxing af den her Betasoft-fond der, som jeg også købte på Yellow Markets samt den der fidget spinner der, som faktisk er mere underholdende end jeg regnede med, så man sidder og får den til at balancere et kumlinger. Det gik ikke godt. Prøv igen. Balancer, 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 balancer. Det går. Det kunne man godt. Også på en anden finger, prøv tommeltøjen. Meget nemmere. Den der. Ej, ej, ej. Det så ikke. Den her. Det kan jeg, det kan jeg. Nu har jeg prøvet på et par fingre. Det er fint. Så er der ikke så meget mere end at sige. Nu har I set, hvad... Nå nej, det har jeg ikke. 2 sekunder. Så har jeg købt en masse af de her gas kapsler til CO2-softgun. For jeg har lukket mærke også, de kørste, jeg tror det er 4 kroner stykket, men jeg fik sådan... Der er 15. Og jeg fik det hele samlet. Softgun, den koster 400, og så skal jeg lige finde ud af, den står lige her på den ene side. Den koster 512 kroner, og selve softgun. Det var også bare på grund af, at det var lige præcis den her version der, hvor den er bygget op i jern, jeg ville have. Så det var sådan, det ved jeg ikke hvorfor, det var den. Jeg skulle bare have noget, der ikke helt gik i stykker så nemt. Og det skulle ikke være Kina, det sagde han i hvert fald, men jeg tror ikke helt på, det plejer altid at være Kina, der står gang til os Made in China et eller andet sted på den. Bare gæt, det plejer altid at være. Og det hele gav jeg sammenlagt. 540 kroner for det hele, sammenlagt. Skål, og håber I like og abonnerer, det kunne være pis fedt, så kan vi vise flere af de unboxing-videoer, hvis det er noget, der interesserer jer. Så må du så godt, så er sådan noget. Som ellers hygge jer. Ja.